Hej YouTuber, velkommen til min video, og så skal vi ind og køre nogle løber og tjene nogle penge. Og så bare sidde med. Og John Gade, du siger bare lige til, hvis du ser min video, eller skriv min kommentar, skriv kommentar. Og hvis vi vil se mig og John Gade køre med hinanden i det her, så bare skriv, og så prøv at skrive i hans chat. Så det kan være sjovt. Press the enter key to go to the chat is enabled when you are in a party. Press the V key. Og hvis I vil se, hvad for nogle biler jeg har, og hvad for nogle biler vi skal købe næste gang, og hvor mange penge vi skal tjene op til det. Jeg vil gerne have alle biler, jeg har, fleste biler, mange af de andre. Så bare skriv, hvad I synes, eller bare køre løb og have det sjovt. Og nyd videoen. Chat is enabled when you are in a party. Press the V key to form a party. Fanden,
kan folk køre ind i alt muligt? Så kør da væk, din klaphat! Eller kører ind til siden? Det var din bot.
Det fjerde, det er fint. Færre tusind, det er fucking dejligt. Penge, penge, penge! Skal vi tage et løb mere? Hov. Thank you.
37.000, det er fint nok. Skal jeg tage et mere græs? Det gør vi. Så kører vi i sidste løb, så vi kan hente det sidste, eller tage en mere, jeg ved ikke. Så finder vi det nu lige ud af. Så det får vi lige se. Så man kan det køre bare ordentligt, hvad med at få alt muligt biler foran på nogle paddehatte. Lol, så går han nu ud. Kæft, den taber. Thank you.
Hold da op. Så er ingen gået ud og en mere. Kæft med nogle taber. Hold da op. Ej, de er godt nok dårlige taber. Det er bare penge. Du får penge ud af det. Du får biler ud af det. Du gør de ting. Og det der. Du får penge, og så kan du købe nye biler, og du kan tune den og det der. Hvad? Hallo? Jeg kan godt forstå, hvis de har masser af penge. Rigtig mange penge og alle biler. Så. Ja, det er. En mere. Man rend mig da i et vist sted.
Ja, 37.000, det er fint nok. Tak for... Nej, husk at subscribe, og husk at trykke på klokken, og husk at... Ja, abonnere, og husk at sub, og husk at trykke på klokken, og alt det der, og... Vi ses. Hej hej.